Nå så Tønder, kom nu Tønder op i luften. Der er øl op, hvis der er nogen først. Ja, prøv igen. Og for stabiliteten. Fordi I godt trænede, ikke? Det var min opgave. Ja, det var kraft for tøft. Var det hårdt? Ja. Var det væk hjem? Det er store ture, der så du vil jeg ikke være. Ja. Det er nede på samme tog, der lige er lyst. Jeg skal på ryggen. Jeg kan godt sige, at det er godt, man har den her vest. Tønder, hold hoften, kunne den holde til det? Ja, det var er det en ny disciplin, vi er i gang med? Ja, hoften siger mere. Det var sjovt, men det var barsk.